En af vinterens nyheder for Vestrum af deres vinterjakker, det er den her model her. I sådan en, den hedder Biscuit, men sådan en beige. Den er 3/4 lang, så den tager lige rumpetten med og varmer. Det, der er et af de helt store ændringer for Vestrum, der er kommet i år, det er, at de er gået lidt fra at bruge ægte dun, men i stedet for er der et materiale i den her jakke her, der hedder Sorona, som er et plantebaseret dele, eller i hvert fald nogle af delene er plantebaseret i de her, så det er et kunstigt dun, som har samme ydeevne som ægte dun, men som er et lidt billigere materiale, og så er det også nemmere at vaske. Så den her vinterjakke, den er nede i 16,99, hvilket er en mega god pris for Vestrum. Du har lige et lille elastik her i ærmet, så det slutter til. Om på hætten, der kan du have den, som jeg har den her, men du kan også lyne til her, så hætten den bliver mindre. Så når du lyner op, så kan du slutte godt til. Og så har du ellers bare 2 lynlåslommer her i siderne med kraftige lynlås. Vi synes det er et virkelig godt bud på en god vinterjakke.